Så er der fandme kamp chat. In a game! Hallo team. Hallo Jørgen. Mount. Pushing mid. Two pushing mid. Pushing. One ups. Ah, close. Ah, pushing. Spit. Kæft, det blev bare hjørnet et stykke af ham der. Short. Åh, man er så også bare fucking front mode, hvis man køber en deagle i pistolrunden. One apps. Det har jeg ikke, nej. Ja, yeah, apps. Åh, for helvede sidder stok, mand. Short. Det er da svildt, jeg ikke rammer noget, mand. Men nej, fordi studenten, du skal alligevel ikke være i byen til efter midnat alligevel. Det kan ikke betale sig, fordi hvis du skal op igen dagen efter, så fest også. Altså jo, du kan godt holde til det, men du får satme ikke meget søvn så. Stratten er så at tage hjem fra byen klokken 1 eller 2 som det seneste hver gang. Og så man kan så lige op igen klokken 10-12 dagen efter. Få noget mad, drikke en masse vand, panodiler, så man ligesom i gang. I'm leaving. Let's be guys. And nothing mid. Boost, boost. Street jump. One more. Den ventede, de kraftede mig ikke lige på den der, man. He's coming to your blood. Nice. Jeg har så dame for hui i morgen, så skal ikke i byen i dag. Jo, ligner han cola. Vi kører vognen fredag, så gilder om lørdag, plus work på søndag. Ej, du har forhåbentlig ikke arbejde i studenterugen. Hvor meget selvmord er du lige på? Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg kun køber en deagle, som om jeg skal save. Det er også klart, at jeg spiller så dårlig serie, når min hjerne lagger så hårdt. Det er en japs. Min cola bliver stadig til to. I med? Kom over. Slow. Det kan ikke lige røre ham der. Et headshot bliver altid til to. Ja, det siger du godt nok. Pusher kort. Nu kommer jeg midt der. Han gemte sig herinde. Får nogle gange sådan nogle panikanfald. Det er derfor, man skal være stiv. Det gør jeg selv. Så drikker man bare lidt, så går angsten væk. Jeg får jo røv meget angst på, hvis jeg er ædru i byen, fordi at en ting er, nogen de synes, det er kedeligt at så være ædru i byen, men det er ikke sådan et problem for mig. Det er bare mere, at folk de forventer så meget af en. Fordi der er mange, der genkender mig, og det er jo sådan, det er jo mega nice sådan der. Men du ved, fulde mennesker, de kan godt blive sådan lidt, de kan bare blive stødt over, hvis man måske ikke lige har lyst til at give dem hånden, fordi de står med en hel håndkrat ind i breezer. Eller man ikke lige bryder sig om, at de rører ind på skulderen, eller på et eller andet sted, tager sådan fat. Jeg ved ikke hvorfor, men folk de tager sådan, altså det skal man lade være med. Man skal lade være med at tage fat på folk, man ikke kender. Sådan, jeg har aldrig mødt dig, hvorfor fanden tager du mig på skulderen eller hoften eller sådan noget der. Det er sgu lidt mærkeligt. Så godt nogle kvinder, de har det sådan lidt mærkeligt med at blive græmset på alle mulige mænd, de aldrig har hørt om. Mødt om. Hvad for? Tree. Hvor langt? Det er fucking langt, jeg kan ikke ramme noget. Jeg kan ikke ramme en fucking skid, mand. Bare push videre, gul. Nice, godt. Nice, godt. Men ikke engang at snakke med ham endnu, det er det første han gør, så er det kun fordi, det virker som om I er venner. Nå jamen, det kan jeg godt forstå, det er sådan, det er lidt mere menneskabeligt, man godt lige kan tage en kammerat på skulderen eller sådan noget der, men det er sådan lidt, jeg kender ikke vedkommende. Jeg lægger ikke mærke som sådan mærke til, når jeg selv er stiv, men når jeg er ædru og sådan lidt af i byen, du ved, så er sådan lidt, at der er en random gut, der er fucking stiv, der tager hårdt fat i en arm. Det er sådan lidt, det må jeg gerne være med. Hvordan var du med? Ja, og du så mig op, ja. Fucking blind. Yep. Apps. To banan. Apps. Han ved, du er der. Slop dem. Banana. Backside. Flashing. Dark, I think. Pressure.
fired. A new box. Good job. Jeg kan ikke få noget bord op. Det plejer at være fint nok med op, men jeg rammer godt nok ingenting pt med den. Jeg løber fucking rundt med sniper hele tiden i cut, men det gør jeg heller ikke mere. En på. One med. Top der af. Jeg tror ikke, du bliver i gas. Okay, bro, du er varm. Du har en booster, ikke? Ja. Oh, never mind, I got it. Okay. Low, close, long. Jeg har det langt, jeg har det langt. Jeg kan. Jeg kan langt. Har du flash? Jeg har en, ja. Kan du flash langt? Deploying flashbang. Flashbang. Pick it, take. It's A. Probably was that man. Nice. Nah, nu er jeg fint nok med op. Må jeg gerne høre om noget, Jax? Har du egentlig det leve? Nope. Det er jo ikke så fedt. Nej, men nu må vi satse på, at de ikke lige har fattet, at jeg streamer. Okay. Nå, du har den jo heller ikke inde på din... Nej, jeg slår det far, som jeg ikke kan se det. Apps. Dead. Last banana, og mid. Is banana. Saving at cloak. Nice. Warm nok, chat. Warm nok. Fifty-three bananaish. What's up? Oh my god, man. Diffusing. Nice. Det er for varmt, man. Jeg lige vil ikke købe ammo der igen. Eller ammo. Stupid fucking mistakes. Hold op. Kan du dræbe ham? Hold du den ned? Han står på side. Et shot nu. Laps, slå den. Shot frem. Side. Jeg got the ball. Skal du med? Last mid. Nice, dude. Nice. Bumped! Triple boost. Boost. Ah, hvad fanden? Okay, vi bliver fucking ude af ham der, dude. Jeg får hovedet på i morgen klokken 16, det er wake. Det er fandme sent. Åh, vi blev bare slagtet det. Jamen, det er Bloons efter, så er det sgu ikke. Folk, de er bare kommet på Bloons-grinden. Smoke. Oh my god. Blik klær. Fucking instant dinger mig med en MP9, altså. 52 bananer. Hvem er denne streamer, han ser ny ud? Har den friskeste fade. Banana. Det er balcony. Hvad fanden? Nej, gå push B. Throwing fire. Shoot him, guys.
I'm not sure where it was. Side dead. Nice, I think. One was still on A. One on CT, house. One on CT. Just plant, bro. I'm setting the bomb. What? It's a gap in the smoke. Hvordan? Hvordan fuck var det der? Hvordan landte den ind i smoken? Oh my god. Hvor fanden kom den ildebrand fra? Så hvorfor fuck er det der kom? Jeg kunne ikke se den der molo komme. Har de bare kastet den op fra himlen af, eller hvad? Hvor er også det? Nice. Jeg ser vi bliver shot. Close. Yeah, set the bags or something. Nice, one more. We flash fire. Let's go back. Just chill. Just chill. Just sneak. Sneak. Smoke. Go. Long. Long. Fear my fire. AVP lock. AVP lock. I'm still on B. Jeg må bare ikke åbne så mange af jer som der. Jamen, vi ikke har fået én T-runde endnu, det gør nok overraske over. Hvor er det? Lang? Det er arch. Arch op. Right side. Right there. One more. Nice. Oh, nothing is tight side. It's locked, maybe B. Den der purple, han er bare forever i live, mand. Verdens bedste, han der. Push A. Bit. Yeah, he's bit. Pit, bro, pit. Ah, det var da sygt, hvor hurtigt jeg er til at rotere, altså. Kæft, vi bliver bare ægget på T-siden. Hvad sker der? Det er ikke, du bare lort. Det er vel. One is low, one, eh? Fucked out, push, banana. Damn, that fucking purple morben, vi ikke kan gøre noget mod, mand. Han er instant. One HP, one more. One up. Det spiller alt for hurtigt, jeg ved det bare ikke. Vi får bare ikke refrag eller noget. Vi er bare bedre dem på det andet hold. Jeg finder dem med gameplay, men ikke selv kunne udføre bedre. Og fire dragon, det var da en positiv kommentar, det der. Vi sad bare, det er også bare 5 arena, vi spiller med. It is what it is.